Nå, så blev det søndag den 1. februar, og vi er officielt færdige med uge 5 af programmet. Jeg sidder på kontoret og er egentlig i gang med at planlægge den kommende uge. Men vi kom igennem første build-uge. Der stod jo 75 km på programmet og 1500 højdemeter. Så vi har haft travlt, men det har været sjovt. Ugen startede mandag, hvor der var 800 højdemeter på Stairmasteren. Så gik vi direkte ind i tirsdagen med 14 km løb og omkring 50 højdemeter inde i København. Onsdag, der stod den egentlig bare på fitness. Og så torsdag, der var der hele 15 km på programmet, og vi skulle ud til Ark, fordi at der skulle også hentes 400 højdemeter. Så Mikkel og jeg, vi tog lige et outbreak midt på dagen, fik klaret det, der stod på programmet. Fredag, der kørte vi egentlig bare fitness, og så var det første sådan hårde weekend, vil jeg sige. Vi havde i går en virkelig fed dag. Vi var ude, Mikkel, danskeren og jeg, løb rundt om hele Furesø. 26 km, og det endte jo med at være 400 højdemeter. Så der var, altså der var sneet helt vildt. Når man også kigger tilbage på alle de her clips, så ligner det jo bare, at der er hamrende koldt i Danmark. Og det har der også været i hele januar, fordi der har været meget sne. Og vi har eddermændene fået nogle sjove og hårde vejrforhold at løbe i. Men jeg vil sige, det giver også meget, tror jeg, at løbe sådan en dag, som vi gør i går i Furesøen, rundt om den, hvor det er, at vi basically bare løber i sne og trail. Fordi det er noget mere udfordrende, og det giver mere, og det afspejler mere det, vi skal løbe i, kontra at løbe inde på asfalt i København. Men ja, så i dag, der har vi løbet en stille og rolig 20 km, også inde i København, Mikkel og jeg. Og det har været fedt. Der er krydser på absolut alle 15 uger i programmet, så det er lille skulderklap her selv i hvert fald. Det er fedt, det er dejligt, og det gør bare, at man er super klar på at hoppe ind i 6. uge af programmet. Vi er en tredjedel igennem. Det er helt vildt at tænke på. Tiden den går hurtigt, men det er også sjovt. Jeg synes det er fedt at lave det her. Så det bliver en fed uge, vi går ind i. Uge 6 står på 75 km og næsten 2000 højdemeter. Og jeg har en tur til Prag med nogle venner. Mikkel og danskeren skal med. Vi skal se en koncert. Så det vil sige, at vi skal selvfølgelig løbesko med, fordi der skal uagtet hentes nogle kilometer på turen. Men vi har også været nødt til at lægge nogle af de andre kilometer ud på ugen. Så på torsdag for eksempel, der skal vi simpelthen løbe 35 km og 600 højdemeter. Det bliver brutalt på en hverdag, men vi tager det med. Og ellers så, nu er det bare fortsæt klø på. Ugen planlægges. Jeg sørger for at få prioriteret træningerne. Arbejder rundt om et ellers relativt travlt program med arbejde. Men hvis man vil, så kan det godt lade sig gøre. Og som sagt, vi er klar på at give det her en skal og komme forberedt til Kroatien. Så det er det, jeg har tænkt mig at sidde og gøre nu. Lige bruge en halv times tid på at planlægge den kommende uge og sørge for, at der er styr på det hele. Jeg er lige landet på kontoret efter en double session her til morgen sammen med Mikkel. Vi har været nødt til at rykke lidt rundt på programmet, fordi at vi har en del produktioner i Mollers i den her uge, og for at kunne følge med, så bliver vi nogle gange nødt til at rykke lidt rundt. Så det der i går reelt skulle have været en rest day, det blev til 900 højdemeter på Stairmaster, og så tog vi programmet fra det, der reelt skal ligge i morgen, og rykkede det til i dag, til en double session, og vi valgte simpelthen at rykke den til indendørs op i fitness, fordi det er hamrende koldt udenfor. Jeg tror, jeg læste et sted, at det skulle have været den koldeste januar i 16 år her i Danmark. Så vi har jo kørt hele januar godt nok udendørs, men nu faldt vi simpelthen i og tog første løbetur på løbebåndet. Så jeg er her til morgen 16 km på båndet, direkte ind i en bentræning, og nu er vi så på kontoret. Og vi har en produktion i dag i Mollers, vi har produktion i morgen og torsdag, så der er nok at se til ved siden af hele træningen her. Torsdag morgen, den 15. februar. Vi havde rest day i går, der har været relativt travlt i Mollers her på det seneste. Vi havde i tirsdags fuld produktionsdag.
onsdag, fuld produktionsdag, og i dag starter vi også ud med at lave produktion. Men der står jo også 35 km på programmet og 600 højdemeter. Og der er blevet lovet snestorm senere, så det skal nok blive spændende. Planen er, at lige så snart vi er færdige på shoot her på kontoret i vores eget studie, så ruller vi til Ark, og så kører vi bare de 600 højdemeter igennem fra start. Og så er planen, at vi ellers bagefter bare skal hente kilometerne, og så må det tage den tid, det tager. Jeg er sikker på, at det i hvert fald nok skal blive en oplevelse. Spændende. Ja. Okay, vi sidder i bilen. Vi er på vej ind til byen for at finde en parkeringsplads, og så skal vi starte på løbeturen. Det er jo første sådan rigtig long run i programmet. Der står 35 km på programmet, og det er en hverdag, hvilket er helt absurd, og 600 højdemeter i øvrigt. Og derudover så er der snestorm udenfor. En af vores venner har netop skrevet, at det her det skulle være den værste snestorm i Danmark i 10 år. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det skal nok blive brutalt i hvert fald. Så vi lige skal mærke lidt på det. Det blæser lidt. Det er ikke sådan, det kan godt være værre, men jeg er sikker på, at vi bliver testet på det her, men altså 35 km i Danmark skal vi vel kunne klare, selvom der er lidt sne, hvis vi vil løbe 111 i Kroatien. Så planen er nu kører vi bare 600 højdemeter i træk. Ja. Jeg regner med, at det kommer til at blive også omkring 5 km. Jeg har haft lidt med knæene, faktisk, og været helt sat tilbage i 2 uger, hvor jeg ikke har løbet. Nu er jeg røget til Emil Albrechtsen, som I nok kender og har hørt fra nogle andre videoer også, som ligger i mit program. Og nu begynder jeg faktisk at mærke lidt fremgang. Jeg får ikke lige så mange kilometer, men jeg får rigtig mange højdemeter både på løbebånd. Og nu er jeg med drengene ude på Copenhagen og tage nogle højdemeter. Så mit håb er steget lidt. Jeg er begyndt at få det bedre og bedre, men knæene de har drevet mig. Begge to, både på indersiden, ydersiden og i midten. Men altså, det bliver bedre og bedre. Så målet er at færdiggøre Kroatien. Og så må jeg knæamputeres bagefter. Jeg ved ikke, hvad der skal ske. Altså, vi kører. Vi har det godt. Vi har det bedre, end jeg havde i forgårs. Så hele tiden opad. Det er jo godt nok. Vi er nede fra Copenhagen. Siger 13 km, 600 højdemeter. Blev det mørkt. Vi har været i gang i 1 time og 40 minutter. Der er stadig god lang vej tilbage. Skal vi ikke besøge det? Lad os bare prøve før. Status er, at vi er lidt over 30 km inde i turen. Aktive løbetimer 3 timer 22, og i lap time er vel tæt på 43 efter noget. Det har været brutalt. Fucking absurde forhold at løbe i. Vi har lige her til sidst, eller de sidste 7-8 km fandt vi et stykke der langt parken, hvor vi bare kunne løbe frem og tilbage på nogenlunde forhold. Men vi er ved at være vej siden benene, man kan godt mærke det. Knæene begynder at være mærket. Men under 5 km tilbage, så har vi den. – 35 km. Hurtig stats for turen er aktive timer 3 timer og 52 minutter. Average pace running 6:39 og er små 700 højdemeter. Fuldstændig sindssygt. Det var tough. Den var ikke nem, for at være ærlig, men det var også, vi løb fandme i sanden, svarede det til nærmest hele turen. Men kæmpe optur og tilfredsstillelse over at være igennem og det klaret. Det er virkelig nice. Som Mikkel og jeg også har talt om op til flere gange, det er så vanvittigt vigtigt, at
at vi har et program, og at vi har noget at følge, fordi selvfølgelig er det jo ikke fordi, vi drømmer om at komme ud og løbe 35 km på en hverdag og bruge så mange timer på det, men i og med, at vi har programmet, og vi jo ikke har misset en dag i snart 6 uger, så får man lyst til at gøre det, så motivationen er top for det. Og samtidig så har vi været indstillet på, at vi skulle det hele ugen. Vi har vidst, at vi skulle lave det her. Det har ligget i baghovedet på os, så det har ikke været en år på samme måde, som hvis man ikke havde det planlagt og bare skulle ud og gøre det. Så kæmpe anbefalinger for sådan et program, og bare følge det. Det giver noget. Uge 6 af UTMB-programmet. Vi havde et langt løb i går på 35 km. Jeg kunne desværre ikke løbe med andre, da jeg var på arbejde. Så jeg tog 10 km om morgenen på løbebånd. Det var hårdt i sig selv, plus 200 højdemeter, hvor jeg inclinede. Og så sluttede jeg så dagen af med at løbe 25 km på løbebånd. Efter det, så 35 km i alt. Hvad var din elapsed time? 12 timer. 12 timer? Og en halv time. Men en ting kan jeg sige, det er, at jeg løber aldrig 35 km på løbebånd igen. Det var en forfærdelig oplevelse. Og jeg var så heldig at få det løbebånd, hvor jeg kiggede direkte ind i væggen. Det står virkelig. Begge gange. Hvordan har benene det efter 35 i går? De kan godt mærke, eller de har det ikke så godt. Jeg er glad for, at vi ikke kan lave så meget vildt i dag. Skal du med ud og løbe i Prag? Nej, jeg skal ikke med ud og løbe. Jeg har valgt at takke nej tak til løbeturen. Så har du opfyldende spørgsmål? Ja, hvad står Prag på? Bragden står på koncert i aften kl. 8 af Apache. Det bliver meget hoppe og danse, tænker jeg. Og nogle kolde øl. Og så i morgen står den på stadion. Vi skal ind og se Slavia Prag spille. Hvad skal jeg starte med på dem? Søndag den 8. februar kl. 05.50. Jeg er tidligere op for at komme igennem dagens program, inden vi flytter hjem til Danmark igen. Jeg har været i Prag siden fredags, sammen med nogle venner. Danskerne Mikkel og en god ven, der hedder Seba, hernede for at se en koncert i fredags. Løbeskoen har selvfølgelig været med. I går stod der 21 km på programmet, og i dag tager vi 13. Slutter vi weekenden af her med at løbe 34. Og så vil det reelt set sige, at anden build du er done. Efter i dag, så lander vi på 90 km. Det er længe siden, jeg har haft sådan nu. Så benene har det faktisk overraskende fint lige nu. Tidlig morgen, så skal vi i gang, men jeg tænker på, jeg tror vi ligger omkring de 2000 højdemeter på ugen også. Så synes jeg faktisk, det er meget fint. Så det er dejligt. En lille update herfra. Jeg har jo talt super meget om det her løb i Chamonix finaleugen, hvor at alle har lyst til at løbe det her Mont Blanc løb, den store. Den, der er så eftertragtet, at man skal lægge lodder i og være heldig og blive udvalgt for at løbe den. Det er selvfølgelig ingen hemmelighed, at det kunne jeg også virkelig godt tænke mig. Og der er selvfølgelig også en bagtank ved, at jeg vælger at løbe det her løb i Kroatien. Og det er jo fordi, at jeg synes, det vil være absurd nice at løbe det løb. Og jeg elsker at gå all in på tingene fra starten af. Kroatien er
all in, men prikken over i'et, det ville jo også være at løbe i Chamonix, og løbe en 100 miler der, og løbe det helt fantastiske løb. Og for at kunne det, så kræver det jo en hel masse forarbejde, og det er derfor, at jeg har valgt at løbe Kroatien. Og det er også derfor, at Kroatien ikke bliver det sidste løb, jeg skal løbe. Jeg skal helt sikkert løbe flere af de her løb. Den sådan helt vilde ambition, det var faktisk, at jeg i løbet af i år 2026 kunne skaffe nok stones til at føle mig confident i, at hvis jeg smed dem ind, så kunne der være en lille chance for, at jeg kunne blive udvalgt og deltage i løbet til næste år i 27. Men der er så sket noget på privatfronten siden dengang lidt tidligere sidste år, hvor det var, at jeg købte den her billet til Kroatien. Min super skønne kæreste Julie, hun er nemlig blevet gravid, så det vil også sige, at jeg skal være far i år, til sommer faktisk. Julie er over halvvejs i graviditeten, og det vil sige, at det jeg havde forestillet mig, jeg kunne gøre i år, det går måske hen og bliver lidt ambitiøst. Min plan var, at jeg gerne ville have lavet Kroatien, et løb over sommeren, hvis ikke 2, og så et til september. Og i og med, at Julie har termin til juni, så kan jeg af gode grunde ikke lægge et løb der. Så næste år, 27, er nok for ambitiøst, men jeg tror godt, jeg tør love, at jeg kommer til at gå efter det i 2028, og det vil sige, at jeg har Kroatien. Jeg tager formentlig et løb til september. Har ikke booket noget eller bestilt noget endnu, men min ambition er at kunne gøre det. Og så vil jeg bruge 27 på at løbe så mange løb som muligt, sådan så det er, at jeg egentlig også kommer til at have mange flere stones, end hvis jeg allerede havde tænkt mig at søge til næste år. Og så vil chancen jo, fordi det er en lodtrækning, og man lægger lodder ind, være endnu større. Så ja, Mont Blanc er ambitionen. Nu må vi se, om det er endnu mere kunne lade sig gøre. Det er tirsdag den 10. februar. Uge 7 af programmet startet. Første løbetur i ugen. Så 18 km og 500 højdemeter på programmet. Vi er, som vi har været så mange gange indtil videre, taget ud til Ark for at hente højdemeterne. Uge 7 af programmet er jo tredje build-uge i træk, inden vi får en lille recovery-uge. Og der står 90 km på ugens program og 2000 højdemeter. Så det højeste antal højdemeter og distance indtil videre i programmet. Og det der er anderledes ved den her uge, det er at vi får ikke lov til at hente nogle af højdemeterne på Stairmaster. Det hele er uden i virkeligheden. Så ja, det skal nok blive hårdt. Jeg har også et travlt program i mål også i den her uge med hele 4 produktioner. Jeg havde først produktion i dag, så har vi fuld produktionsdag torsdag og fredag, og så skyder vi igen søndag. Så det handler om lige at være kreative med, hvordan vi disponerer vores tid, når der også står så meget løb på programmet. For udover der er masser af timer arbejde i vente på den her uge, så jeg er ret sikker på, at den her uges træning også kommer op og bliver i hvert fald 10 timer. Jo. Torsdag den 12. februar. Vi har været på fuld produktionsdag i Mollers hele dagen. Anden produktion i den her uge. Og samtidig med det kører vi jo et travlt program af løb. Der står i dag 18 km på programmet og 400 højdemeter. Og Mikkel og jeg har besluttet, at vi tager den sgu indendørs. Så vi er på vej op i fitness. Har aftalt at mødes med danskeren. Og så skynder vi os at få det overstået, så vi kan komme hjem og få noget mad. Lørdag den 14. februar, og vi har en kæmpe træningsdag foran os. Klokken er 8:30, og vi har lavet en lille smule om i programmet, fordi at vi tænkte, at i dag var en god anledning til at hente absurd mange højdemeter. Så der stod allerede
28 km på programmet og 700 højdemeter. Men vi har valgt at tage de højdemeter, der står på programmet i morgen, som er 350, og rykke dem ind i dag. Så det er altså, det er plus 1000 højdemeter, vi kører i dag, fordelt ud på 28 km. Og vi tager selvfølgelig til Copenhagen og får det gjort. Så jeg godt forventer at være i gang i 3-4 timer i dag, tænker jeg. Men det er super, det er lørdag, vi har tiden. Tilbage efter 3 måneder. Jeg skal ikke have 3 måneder. Så. Nej, det er længe siden. Så fedt. Det ser ud. Ja, det er ondt. Vi er mest overblik. Jeg tror, vi er på 7. eller 8. runde. Løbet 21 km og 750 højdemeter og har været i gang i 2,5 time. Så vi mangler stadig 250 højdemeter, og der er 7 km hjem, så vi kan godt regne ud, at det bliver tættere på 30 i dag, hvis ikke 30, det tror jeg sgu nok det gør. Men det er fint, fordi så har vi lidt mindre i morgen, hvor vi også har travlt program. Jeg har en lang arbejdsdag, så det passer egentlig meget godt, og det hammer det godt hver dag. Så det er egentlig meget lækkert, og benene har det godt, altså det har de. Så vi klør på. Søndag den 15. februar, og klokken den er lidt i 8 om aftenen. Det har været en lang uge. Slutning på uge 7 af programmet. Vi er igennem. Alle dage er hakket af og gennemførte. Så det er utrolig tilfredsstillende. Vi har haft en lang produktionsdag i dag i Mollers, og rappet lidt sent, og vi manglede stadig. Jeg manglede 5,4 km for at nå de 90 km på ugen her. Og Mikkel og jeg blev enige om, dem tager vi sgu op på løbebåndet. Og jeg afsluttede den lige med at lave en sub 20. Det skulle bare overstås. Jeg er træt, og jeg har en bil, jeg skal have på værksted, fordi at vi skal på skiferie på fredag næste uge, og vi skal køre i den her, så der er lige nogle ting, der skal kigges på inden. Så jeg skruede op for tempo, og det var da mega fedt. Man ovenpå sådan en uge med 85 km i benene stadig kunne løbe en sub 20. Og jeg tror bare, det fortæller bare, at benene har det godt, og at de kan holde til det her hårde pres. Det er også en uge, hvor vi løber i virkelige højdemeter, 2000 højdemeter, ingen stærmaster på programmet, så der har været belastning på, og vi løb 32 km i går, så jeg er meget tilfreds med at kunne løbe den her sub 20 i dag, søndag aften, efter en lang arbejdsdag. Onsdag morgen. Der er her minus 7 grader udenfor. Jeg tror godt, vi kan være sikre på, at den står på løbebånd i dag. Og kæft, hvor er det godt. Så blev det fredag den 20. februar, og vi er reelt set færdige med alle ugens træninger. Det har jo været en easy uge på programmet, kan man sige, men alligevel så synes jeg, at der har reelt set været træning hver dag, så det har egentlig stadig været en lille smule hårdt. Og jeg skulle egentlig have været på vej på skiferie lige nu med familien, men Julia og jeg, vi blev enige om, at det var måske bedre at flyve i stedet for at skulle køre. Det tager jo lidt over 16 timer at komme ned til Østrig, og Julie, hun er alligevel
i uge 24 lige nu, så for hende, så er det måske ikke så rart at skulle sidde alligevel så lang tid i bil. Så vi har valgt at købe flybilletter til München. Så i morgen tidlig, der flyver vi til München, og så har vi lejet en bil, hvor vi så kører til Østrig. Og så har vi kun 3 timer i bil, så det er, det er lidt mere overskueligt. Men det jeg tænkte, at jeg lige vil vise i dag, det var at give lidt indsigt i, hvad koster det reelt set at lave et UTMB-løb. Fordi det er jo ikke helt billigt, og det kræver helt sikkert en prioritering, hvis man har lyst til det. Så jeg har samlet et overblik, og tænkte, jeg lige vil løbe det igennem. Jeg har lavet et Excel-ark over de udgifter, som jeg kommer til at bruge på det her løb. Og det varierer jo selvfølgelig fra person til person, fordi nogle ting har man, andre ting har man ikke, og skal ud og anskaffe sig. Det kunne for eksempel være et løbeur. Det vil jeg helt klart anbefale, at man har, hvis man skal lave sådan et løb her. Men hvis man overvejer det, har man måske også allerede sådan et, og har lavet andre løb. Så jeg har lidt kigget på, hvad er det, jeg forventer at skulle bruge, og hvordan ser det ud i forhold til, hvordan vi har valgt at strukturere det her sammen. Fordi vi kører blandt andet derned, mens mange andre vælger over at tage fly. Men vi kiggede på det og vurderede, at tidsmæssigt, så kunne det egentlig give lige så meget mening at køre. Vi har bil, så vi skal ikke ud og lege det, og så er det sgu egentlig også meget hyggeligt at tage den køretur sammen. Men hvis vi lige tager udgifterne fra toppen af, så er der jo selvfølgelig billetten. Den skal man have. Den har vi givet omkring 1.600 kroner for. Så har vi købt noget bus transfer, så vi kan blive fragtet ud til der, hvor løbet starter, fra der, hvor vi bor. Giver vi lidt over 100 kroner for. Og så har jeg kigget på, hvad vi forventer og skal bruge i benzin for at komme til Kroatien. Og der er selvfølgelig også nogle vejudgifter. Men vi er 4 personer, og vi forventer at skulle bruge omkring 900 kroner hver. Så skal man jo have et sted at overnatte. Vi kommer også i OK-tid, i hvert fald lige et par dage før, så vi lige kan lande og falde ordentligt på plads. Her betaler vi omkring 1.300 kroner per person. Jeg mangler en trailvest. Jeg har en, men den er kun 6 liter, og jeg vil egentlig gerne have en 8 liter, så jeg har plads til lidt mere. Så det skal jeg ud og købe mig, og det koster omkring 700 kroner, har jeg fundet her. Pandelamp, vi løber om natten. Det skal vi selvfølgelig have. Det koster lidt over 500 kroner. Man kan også finde billigere, men det hele handler jo om, hvad man er villig til at betale, og hvilken kvalitet af det udstyr, man skal bruge, ønsker man egentlig at have. Vi skal have nogle vandrestave. Det kan man få på noget, der hedder Snow Leader, til omkring 1.200 kroner. Der er mange højdemeter, så det skal vi bare have. Trailsko. Du løber ikke i normale landvejssko, når man løber der, så hvis man ikke har nogen trailsko, skal man ud og have det købt. Vi har fundet nogle virkelig fede, nogle fra Salomon, som vi har valgt at købe. Jeg har lige nu købt et par, men jeg tænker, at jeg skal have købt et ekstra. Det skal jeg, fordi når man har løbet i rigtig lang tid, og plus 50 km, så er det meget rart at kunne skifte. Så ja, 2 af dem, og de koster omkring 1.400 stykket, når de er på tilbud, så det er super. Jeg vil egentlig gerne have et pulsbælte, så det har jeg også skrevet på listen. Jeg har Coros ur, så det giver mening, at jeg også køber et Coros pulsbælte. Det koster omkring 700 kroner. Og så har jeg lagt en post på 2.000 kroner til noget løbetøj, og det er jo egentlig, i mit tilfælde vil jeg gerne have noget nyt, noget lækkert, noget jeg føler mig race ready i, og man skal jo have lidt forskellige lag i forhold til varme og så videre, så jeg har sat posten på 2.000. Og så ligger der egentlig en relativt stor post til sidst på 3.000 kroner, som er i ernæring, som vi bruger i træningen op til. Og den skal man virkelig ikke undervurdere, fordi hvis man bare køber i Føtex eller Netto hver gang man lige skal bruge noget, så tænker man ikke over det, men det er der alligevel op. Og når man har de her rigtig lange træninger, som vi har, så har man bare behov for at have det. Plus du har behov for at træne din krop i at kunne indtage og forholde sig til alt det her. Så det er bare super vigtigt at bruge sin træning, og du har også behov for det under løbet. Selvfølgelig er der 8 stations, hvor du kan få noget, men det er også rart at have noget, som ens krop kender med på turen. Så jeg har sat beløbet på 3.000 kroner, og det kunne sagtens være meget dyrere. Jeg ved egentlig ikke, om det kunne være billigt. Jeg tror, at det er relativt lavt sat i forhold til, hvad vi egentlig kommer til at bruge på det. Men ja, så det løber altså op i en total på omkring små 15.000 kroner for at løbe det her UTMB-løb i Kroatien. Og det er jo også en slat penge, kan man sige. Det er jo relativt fra person til person. Det vil penge altid være. Men jeg tænker, for mig i hvert fald, så er det jo en klar prioritering. De her penge kunne sagtens være blevet brugt på alle mulige andre ting. Men jeg synes, det er fedt. Jeg vil gerne lave det her. Så derfor er jeg også klar på at bruge de her penge på det. Hvis man så kigger
på det store billede, så kan man sige, hvis the end goal, som jeg jo selvfølgelig også har sagt, det egentlig er, det er at løbe Mont Blanc, så kræver det bare det kræver, at man er villig til at allokere virkelig mange penge til det her, fordi det er et løb. Det giver os 3 stones. Men hvis du vil tage det seriøst, som jeg har talt om rigtig mange gange, så er du nødt til at have mange flere stones, fordi ellers så er dine chancer for at blive udvalgt i den her lodtrækning bare ikke stor nok. Og man kan sige, nu er der jo lige faktisk for nogle uger siden blevet offentliggjort, hvem der er blevet udvalgt til at skulle løbe Mont Blanc i år. Og jeg fulgte med inde på Facebook og kunne se, at der var rigtig, rigtig mange, som havde ansøgt med 15 eller 20 stones, som ikke blev valgt. Og det er jo helt sindssygt at tænke på, hvor mange penge de her personer har brugt på at deltage i løb for at kunne have 15-20 stones. Og så dermed ikke engang blive udvalgt til at løbe løbet. Det må virkelig, virkelig være træls. Men det er barsk, det er det, fordi det er en lodtrækning, og det er jo det, der kan ske. Jeg kender også folk, som har ansøgt med noget færre stones og er blevet valgt. Samtidig har jeg også hørt folk, der har kæmpet for det i flere år. Så ja, man ved det ikke, men en ting er sikkert, det kræver, at man er villig til at bruge pengene på det, for at kunne være med i sådan et løb som Mont Blanc. Nye programmet er ved at komme til sin vejs ende. Stod kun lidt under 30 km på ugens program, så jeg har taget løbsskoene på, udnytter, at jeg er i fuldstændig vanvittige omgivelser. Jeg har en 14 km tur i dag, omkring 380 højdemeter ender den nok med. De sidste par dage har jeg stået på ski. Det har været fantastisk. Mine forældre, Mikkel og Natasha, de kørte hjem mod Danmark her til morgen. Men Julia og jeg, vi flyver først i morgen aften. Så vi har lige 2 dage mere. Næste uge, der går vi jo ind i build igen. En ny build-fase. Den sidste i forløbet. Og det er 3 hamrende hårde uger, hvor vi har 100 og plus 100 km uger. Og jeg ved bare, at det bliver fuldstændig forfærdeligt. Men det er det kræver for at kunne gøre det. Så vi har tænkt os at lægge træningen i det. Lægge de timer, det kræver. Og det betyder selvfølgelig, at der også skal gøres nogle kompromiser, fordi at lægge 100 plus uger og samtidig have travlt på arbejdet, det er en tough kombi. Men hvis man planlægger og prioriterer ordentligt, så kan det sagtens lade sig gøre. Og som jeg hele tiden har sagt, jeg vil hamrende gerne komme forberedt til Kroatien. Så det er det, jeg tænker mig at gøre. Hold kæft, det går op ad bakke her. Men det er også den her træning, der giver noget. Shit, man. Puls 174. Faktisk 400 højdemeter. Holy fuck. Jeg løb sgu en lille smule forkert. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, jeg kunne vejen i hovedet. Men vi ender i stedet på små 19 km og 500 højdemeter i stedet. Så det var også fint nok. Og jeg klager ikke, når det er i de her omgivelser. Så er det sgu okay. Men nu er vi igennem. Det er dejligt.